Mit navn er Mikkel. Dengang var jeg en rig mand. Jeg havde alt. Jeg havde virkelig alt, hvad jeg behøvede. Jeg havde en kone, som elskede mig. Jeg havde et stort hus, hurtige biler og mange penge. Mange mennesker beundrede mig. Mine penge fik mig til at føle mig sikker og stærk. Jeg troede, jeg havde alt under kontrol. Min hverdag var fuld af luksus. Jeg købte nyt og dyrt tøj. Jeg spiste ofte på gode restauranter. Penge var aldrig et problem for mig. Jeg bekymrede mig ikke om i morgen. Kun dagen i dag talte for mig. Hver morgen vågnede jeg i mit store soveværelse. Sengen var blød, og rummet var stille. Mine ansatte lavede min kaffe og bragte mig morgenmad. Jeg skulle intet ordne selv. Jeg lavede ikke mad, jeg gjorde ikke rent, og jeg arbejdede næsten ikke. Livet var let for mig. Når jeg så mig i spejlet, så smilede jeg. Jeg mente, jeg var en succesfuld mand. Jeg troede, dette liv ville vare evigt. Jeg havde mange mennesker omkring mig. De kom på grund af mine penge. De grinede af mine jokes og var til hver fest. Jeg betalte mad, rejser og alt andet. Opmærksomheden gjorde mig glad. Jeg troede, det var ægte venskab. Jeg tænkte aldrig på, hvad der sker, hvis pengene forsvinder. Jeg var sikker på, at de ville blive. En dag kiggede jeg ud af mit vindue. Byen lå under mig. På gaden var der mange mennesker. De skyndte sig på arbejde. De virkede trætte og stressede. Jeg tænkte, jeg er ikke som dem. Mit liv var lettere. Jeg havde ingen bekymringer og ingen frygt. Jeg følte mig overlegen. Jeg troede, mine penge ville vare for evigt. Derfor brugte jeg stadig mere. Jeg købte flere biler. Jeg rejste til meget dyre steder. Jeg gav store gaver. Jeg ville opleve mere og mere. Mere sjov. Mere spænding. Jeg stoppede aldrig for at tænke. Jeg sparede ingen penge. Alt virkede uendeligt for mig. Jeg var blind for det, der kom. Jeg så ikke faren. Så fik min forretning en dag store problemer. Jeg mistede nogle penge. I starten bekymrede jeg mig ikke. Jeg tænkte, jeg kan løse problemet. Jeg troede, det ikke er slemt. Men problemet blev større, og så endnu større. Jeg ville ikke tro det. Jeg brugte stadig penge. Jeg levede videre som før og troede, alt ville blive godt igen. Jeg ville ikke ændre mig. Jeg tænkte, alt bliver godt. Men det blev ikke godt. Min forretning tabte flere og flere penge. Jeg måtte først sælge en bil. Så en til. Derefter mit store hus, som jeg elskede højt. Det var mit drømmehus, og nu måtte jeg give det op. Mine venner holdt op med at ringe. De kom ikke længere til mine fester. Jeg var ikke rig mere. De havde ikke brug for mig længere. Jeg sad alene i en lille lejlighed, som var kold og tom. Jeg kiggede på min mobil, der lå lydløs i hjørnet. Der var stille. Ingen ringede. Ingen spurgte efter mig. Jeg følte mig ensom. Der forstod jeg det endelig. Mine penge var væk. Og mine venner var også væk. Min magt var væk. Mit store liv var slut. Jeg var alene uden støtte. Jeg havde ingenting. Jeg havde ingen. Jeg troede, jeg var verdens konge, men nu var jeg kun en mand uden noget. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Jeg vidste ikke, hvor jeg skulle gå hen. Min historie begyndte først nu. Jeg sad i min lille lejlighed. Rummet var mørkt og stille. Der var ingen stor seng, ingen sølvbakke med frugt, ingen bløde puder, der trøstede mig. Kun en simpel stol, et lille bord og en hård madras på gulvet, som ikke gav tryghed. Jeg så mig omkring og mærkede tomheden. Det var nu mit hjem, og det føltes ensomt. Det føltes koldt. Jeg havde mistet alt. Mit gamle liv var væk. Jeg kunne ikke tro det. Hvordan kunne det ske? Hvordan kunne jeg falde så hurtigt? Jeg tog min mobil i hånden og ønskede, den ville ringe. Ingen beskeder.
Ingen opkald. Mine venner var væk. Før ringede de til mig hver dag. De spurgte om fester, om mad, om rejser. Nu var der stille. Jeg scrollede gennem mine kontakter på mobilen. Så mange navne, men jeg kendte sandheden. De gik ikke op i mig. De gik op i mine penge. Og nu siden, hvor pengene var væk, var de også væk. Jeg var alene og følte mig fortabt. Jeg gik til vinduet og kiggede ud. Udenfor bevægede folk sig hurtigt. De havde job, familier, steder de skulle hen. Før var jeg som dem. Nej, før var jeg over dem. Jeg så ned på gaden. Jeg var ikke speciel mere. Jeg var kun en mand blandt mange. Ingen kiggede op mod mit vindue. Ingen interesserede sig for, at jeg var der. Jeg følte mig lille og ubetydelig. Jeg følte mig usynlig, som om jeg ikke fandtes. Jeg tænkte på min fortid. Jeg huskede de store fester, det dyre tøj, den høje musik og latteren, som fyldte natten. Jeg huskede nætter fulde af grin og spænding med venner. Men nu gjorde disse minder ondt. De føltes fjerne som en smuk drøm, der var slut. Jeg ville tilbage. Jeg ville have mit gamle liv. Men det var for sent. Jeg havde truffet mine valg, og nu betaler jeg prisen. Min mave rumlede højt. Jeg åbnede køleskabet. Det var næsten tomt. En flaske vand, et par skiver brød og lidt gammelost. Det var alt, hvad jeg havde. Før spiste jeg på de bedste restauranter og bestilte de dyreste retter. Jeg nød livet fuldt ud. Nu måtte jeg spare hver eneste krone, og jeg brød mig ikke om det. Jeg satte mig og spiste langsomt. Brødet var tørt, og osten var hård. Men jeg havde intet valg. Det var nu mit liv. Jeg havde brug for et job. Jeg havde brug for penge for at overleve. Men jeg havde aldrig arbejdet som almindelige mennesker. Jeg havde altid været chefen, der tog beslutningerne. Nu måtte jeg starte helt nede. Jeg havde ingen færdigheder. Jeg havde ingen erfaring. Hvem ville ansætte mig? Hvem ville give mig en chance? Den tanke gjorde mig bange, og jeg følte mig fortabt. Men jeg havde intet andet valg. Hvis jeg ville overleve, så måtte jeg ændre mig og tilpasse mig. Næste morgen forlod jeg min lejlighed. Det var koldt, og jeg trak min gamle frakke tættere om mig. Jeg gik gennem gaderne og søgte arbejde. Jeg gik ind i butikker, restauranter og kontorer. Overalt var svaret det samme. Ingen erfaring. Intet job. Folk så skeptisk på mig. Jeg følte mig som en ingen, der søgte en chance. Nogle rystede på hovedet. Andre kiggede bare væk. Jeg måtte virkelig kæmpe for at ændre min situation. Jeg tog en dyb indånding og gik videre. Et sted derude måtte der være en mulighed for mig. De så ikke en stærk mand. De så ikke en leder. De så en fortabt mand. En mand uden noget. Jeg havde aldrig følt mig så svag. Den nat lå jeg på min madras og stirrede op i loftet. Mørket omkring mig føltes tungt. Min krop var træt, og mit hjerte var tungt som sten. Jeg havde intet job, ingen penge og ingen venner. Ensomheden omgav mig som en kold vind. Men for første gang forstod jeg noget vigtigt. Jeg var ikke noget særligt. Jeg var ikke urørlig. Jeg var kun et menneske som alle andre. Og hvis jeg ville have en fremtid, måtte jeg bygge den med mine egne hænder. Det var tid til at ændre mit liv. Dagene gik langsomt. Hver føltes som en evighed. Mine penge var næsten væk. Køleskabet var tomt, og i lommerne lå kun få mønter. Jeg havde brug for et job. Jeg måtte overleve. Men ingen ville ansætte mig. Jeg havde ingen færdigheder, ingen erfaring og intet at tilbyde. Manden, som engang havde alt, havde nu ingenting. Jeg gik gennem gaderne og håbede på en chance. Men hver dør forblev lukket. Hvert svar var det samme. Nej. En dag sad jeg på en bænk i parken og så på folk.
De gik forbi. Nogle havde arbejde, andre havde familier og ansvar. De så travle ud. Vigtige. Før havde jeg også følt mig uundværlig. Nu følte jeg mig fortabt og lille. Jeg havde brugt år på at jage luksus. Nu jagtede jeg noget enkelt, noget der kunne give mig tryghed. Det var underligt, ja, hvordan alt havde ændret sig. Jeg tænkte på de drømme, jeg engang havde, og om hvordan jeg ville gøre dem til virkelighed. Nu virkede alt fjernt og uopnåeligt. Jeg så på folk og undrede mig, om de også havde haft svære tider. Havde de også stået i skyggen og spurgt sig selv, hvad der nu skulle ske? Måske havde alle deres kampe. Jeg ville ikke give op. Jeg ville ikke miste håbet. Måske ville jeg en dag rejse mig igen og kæmpe for mine drømme. Tidligere bekymrede jeg mig ikke for mad, husleje eller regninger. Jeg levede mit liv uden store tanker om penge eller arbejde. Nu var det mine største bekymringer. Livet havde ændret sig, og jeg havde svært ved at acceptere det. En aften så jeg en lille restaurant. I vinduet hang et skilt. Medarbejdere søges. Mit hjerte slog hurtigere. Måske var dette min chance. Jeg trak vejret dybt og gik ind, selvom jeg var nervøs. Luften duftede af friture, og det gjorde mig sulten. Gulvet var klistret, og jeg følte mig utilpas, men jeg måtte prøve. Arbejderne bevægede sig hurtigt. De råbte til hinanden, og der var højt og hektisk. Helt anderledes end mit gamle liv, hvor alt var ordnet og stille. Jeg tøvede. Kunne jeg virkelig arbejde her? Kunne jeg klare det? Men jeg havde intet valg. Jeg manglede penge for at komme igennem måneden. Jeg gik til disken og spurgte efter chefen. En mand i hvidt forklæde kom hen til mig. Han så på mig fra top til tå, som om han vurderede mig. Har du arbejdet i en restaurant før? Spurgte han alvorligt. Jeg rystede på hovedet og svarede ærligt. Nej, men jeg kan lære. Han sukkede, og jeg så, han ikke var overbevist. Vi har brug for hurtige folk. Arbejdsomme folk. Er du klar til at tørre bordet af og vaske op? Jeg tøvede et øjeblik, for jeg vidste, arbejdet ville være hårdt. Men jeg ville prøve. Så nikkede jeg beslutsomt. Ja, jeg er klar. Chefen gav mig et forklæde. Du begynder i morgen, sagde han. Mit hjerte sprang af glæde og lettelse. Jeg havde endelig et job. Det var ikke smart. Det var ikke magtfuldt. Men det var noget. Det var det første skridt til at ændre min situation. Jeg følte, jeg igen havde kontrol over mit liv. Da jeg forlod restauranten, mærkede jeg et glimt af håb. Måske var dette starten på et nyt kapitel i mit liv. Jeg måtte arbejde hårdt og være villig til at kæmpe. Jeg vidste, det ikke ville blive let, men jeg var fast besluttet på at gøre mit bedste. Den aften gik jeg hjem med en mærkelig følelse. Hele mit liv havde jeg prøvet at være rig. Jeg ville stå over alle andre og have det bedste. Nu startede jeg helt ned. Det gjorde ondt i min stolthed. Men jeg vidste, at det var min eneste vej frem for at bygge et nyt liv. Næste dag kom jeg tidligt på arbejde for at være klar. Køkkenet var varmt, og lugten af mad var stærk. Arbejdet var hårdt. Jeg vaskede tallerkener, tørrede borde og bar tunge bakker fulde af mad. Min ryg gjorde ondt, og mine hænder smertede af det hårde arbejde. Mit gamle liv føltes meget langt væk. Ingen fine jakkesæt mere, ingen gyldne uger. I stedet havde jeg et forklæde på. Kun sved, sæbe og trætte fødder fulgte mig gennem dagen. Det var ikke let, og ofte ville jeg give op. Men for første gang følte jeg noget ægte. Jeg følte, at jeg tjente min plads og gjorde noget vigtigt. Efter arbejdet satte jeg mig foran restauranten. Min skjorte var våd af sved, og mine ben gjorde ondt. Men jeg havde penge i lommen.
Det var ikke meget, kun nogle sedler, men det var mine penge. Jeg havde tjent dem selv med hårdt arbejde og anstrengelse. Ingen havde givet mig dem. Ingen havde serveret dem på et sølvfad. Jeg kiggede længe på pengene og tænkte, det var det mindste beløb, jeg nogensinde havde haft i hånden. Men på en måde betød det mest, fordi det viste min nye start. Den nat lå jeg på min madras og tænkte på dagen. Mine hænder var ru og fulde af små sprækker. Min krop var træt, men mit hjerte føltes anderledes. Stærkere. Hele mit liv havde jeg troet, at penge gjorde mig stærk. Men ægte styrke kom fra noget andet. Den kom fra slid, fra hårdt arbejde og fra en ny begyndelse. Jeg havde mistet alt, men måske, bare måske, var jeg ved at finde mig selv. Ugerne gik, og jeg arbejdede videre. Mine hænder blev hårde af arbejdet i køkkenet. Min ryg gjorde det ofte ondt, men jeg stoppede ikke. Jeg kom tidligt på arbejde og gik sent hjem. Jeg gav alt, uanset hvor træt jeg var. Arbejdet var tungt, men jeg lærte meget. Jeg lærte at være hurtig. Jeg lærte at arbejde under pres og aldrig give op, uanset hvor meget jeg havde at lave. Hver aften kom jeg helt udmattet hjem. Men modsat før følte jeg mig ikke tom. Jeg byggede noget nyt op, og det gav mig styrke. Jeg ændrede mig og blev stærkere. Jeg begyndte at se ting, jeg aldrig havde lagt mærke til før. Folkene i restauranten var ikke rige. Men de var glade. De grinede tit og fandt glæde i arbejdet. De hjalp hinanden i svære øjeblikke. De arbejdede som et hold, og det føltes godt. De gik ikke op i dyrt tøj eller hurtige biler. Disse ting betød ikke noget for dem. De gik op i at gøre deres arbejde godt og gøre gæsterne tilfredse. Det var mærkeligt. I mit gamle liv havde jeg alt, man kunne ønske sig. Jeg havde penge, flotte ting og masser af fritid. Men jeg var aldrig virkelig lykkelig. Ofte følte jeg mig ensom, selv midt i mine dyre ting. Nu i dette nye liv fandt jeg glæde i de små ting. Jeg forstod, at lykke ikke kommer fra penge, men fra menneskerne omkring os. Jeg ville lære mere om dem og grine sammen med dem. Det føltes godt at være en del af noget større. En aften efter arbejdet sad jeg udenfor sammen med en ældre kollega, der hedder Mark. Han havde arbejdet mange år på restauranten og kendte rutinerne meget godt. Han tørrede hænderne og så på mig. Du arbejder hårdt, sagde han med et anerkendende nik. Det er godt, men hårdt arbejde alene er ikke nok. Du behøver også tålmodighed. Jeg nikkede. Men jeg var ikke sikker på, hvad han mente. Jeg tænkte stadig på mit gamle liv. På rigdom, på penge. Jeg troede stadig, at penge var svaret. Men noget var nu anderledes. Jeg tilbragte ikke længere mine aftener alene. På restauranten havde jeg mennesker at tale med. Mennesker, som var ligeglade med min fortid. De spurgte ikke til mine penge, mit hus eller mine biler. For dem var jeg bare en arbejder ligesom dem. Og for første gang følte jeg mig ikke fremmed i denne verden. Jeg følte mig som en del af noget, som om jeg endelig havde fundet et sted. Jeg sparede mine penge meget omhyggeligt. Hver krone var vigtig for mig. Jeg spildte ikke længere penge på dyre ting, som jeg før købte. Jeg betalte min husleje til tiden. Jeg købte mad, der var enkel men levende. Og jeg lagde lidt til side til fremtiden. Det gik langsomt, men det var fremgang. Jeg tænkte ofte på mine gamle venner. De, som var forsvundet og ikke gav mig venskab længere. Ingen af dem havde nogensinde arbejdet hårdt for deres penge. Ingen vidste, hvordan det er at kæmpe for livet. Måske blev de derfor aldrig. En aften kiggede jeg i spejlet. Jeg så en anden mand. Mit ansigt var tyndere. Mine øjne var mere alvorlige og modne.
Det arrogante smil fra før var væk. Jeg så ikke længere en rig mand. Jeg så en arbejder, der kæmpede hårdt og prøvede at bygge livet op igen. Det føltes mærkeligt. Jeg havde mistet meget, men jeg følte mig ikke så fortabt som før. For første gang var jeg lidt stolt af mig selv og min fremgang. På arbejdet holdt jeg øje med chefen. Jeg så, hvordan han løste problemer og holdt alt i gang. Jeg lyttede opmærksomt. Jeg lærte af hans metoder og hans måde at behandle de andre på. Og langsomt begyndte jeg at forstå, at succes ikke kun er penge, men også hårdt arbejde og vilje. Jeg var ikke længere bare en, der vaskede op. Jeg lærte, hvordan en forretning fungerer. Det var en lille butik, men den var ægte og levende. For første gang fik jeg en ny tanke i hovedet. Måske, bare måske, kunne jeg en dag åbne noget selv og have min egen butik. Den nat lå jeg vågen og stirrede op i loftet. Mine drømme var nu anderledes. Jeg drømte ikke længere sige om gyldne uger eller store fester. Jeg drømte om en lille café eller måske en lille tøjbutik. Jeg forestillede mig et enkelt liv, hvor jeg var lykkelig. Et liv, som jeg havde bygget med mine egne hænder. Jeg var stadig langt fra målet, men jeg var på en ny vej. En bedre vej, som gav mig håb. Og for første gang i lang tid følte jeg håb som et lys i mit hjerte. Månederne gik, og jeg arbejdede videre. Arbejdet, der før virkede umuligt, blev normalt. Mine hænder arbejdede hurtigere, og min krop blev stærkere. Mit hoved blev klarere, og jeg mødte nye udfordringer med selvtillid. Jeg vaskede ikke længere kun op. Jeg hjalp i køkkenet, skar grøntsager og lavede enkle retter. Jeg tog bestillinger og lærte at tale venligt med kunderne. Jeg oplærte endda nye medarbejdere og viste dem, hvad jeg havde lært. Chefen lagde mærke til min udvikling og mit hårde arbejde. En dag tog han mig til side. Du har lært meget, sagde han med et stolt blik. Hvis du fortsætter sådan, kan du rykke op. Hans ord blev i mit hoved og gav mig endnu mere motivation. For første gang så jeg en fremtid her. Måske overlevede jeg ikke bare. Måske voksede jeg og kunne nå mine mål. Jeg tænkte ikke længere hver dag på mit gamle liv. Fortiden føltes som en anden verden. En verden, der ikke længere tilhørte mig. Mine tanker var i nuet ved de små sejre, jeg oplevede hver dag. Den første gang, jeg klarede en travl aften uden fejl. Den første gang, en kunde takkede for god service. Den første gang, jeg så et lille plus på min lønseddel. Disse øjeblikke føltes bedre end enhver dyr fest. De var ægte, de var mine. En aften gik jeg hjem efter arbejde. Natteluften var kølig og frisk og vækkede mine sanser. Byen så anderledes ud end før. Før så jeg den fra oven, fra min store altan, hvor jeg ofte følte mig alene. Nu så jeg den fra gaden, omgivet af mennesker, der lå og talte sammen. Det var en ny vinkel, og jeg følte mig mere forbundet med verden omkring mig. Byens lys glimtede klart, og jeg mærkede, at jeg var på den rigtige vej. Jeg havde jagtet penge længe og troede, de ville gøre mig glad. Men lykke ligger ikke i ting, man kan købe. Den ligger i mening, i arbejde og i menneskerne omkring mig. Det forstod jeg nu. Den aften sad jeg ved mit lille bord med en notesbog. Jeg skrev idéer ned. Små forretningsidéer, enkle og realistiske, som jeg ville bruge i fremtiden. Jeg var ikke i mål endnu, men jeg havde noget, jeg aldrig havde før. En rigtig plan. Min rejse var ikke slut. På mange måder begyndte den først nu. Og for første gang var jeg ikke bange for fremtiden. Jeg var klar til at give alt. Dagene blev til uger, og jeg gik videre frem. Mine opsparinger voksede langsomt, men de voksede. Jeg så på de andre, lærte af dem og planlagde mine skridt.
Jeg havde ikke travlt længere. Nu vidste jeg bedre. Succes betyder ikke hast. Succes betyder tålmodighed, indsats og kloge valg. Jeg arbejdede hårdt, men jeg arbejdede også klogt. Og langsomt så jeg en ny vej foran mig. En vej, jeg selv byggede, sten for sten. En dag talte jeg med chefen, den gamle mand, der havde lært mig meget. Jeg fortalte ham min idé om en lille madbåd. Ikke noget stort, men godt. Han lyttede, og da jeg var færdig, så smilede han. Du er nået langt, sagde han. Du har nu den rigtige indstilling. Disse ord betød meget for mig og gav mig endnu et skub. For måneder siden var jeg en mand, der havde fejlet. Nu var jeg en mand med et mål. Jeg jagtede ikke længere rigdom. Jeg jagtede noget bedre. Tryghed, mening og et liv, jeg kunne være stolt af. Med tiden sparede jeg nok penge op. Det var ikke meget, men det var mine penge. Jeg fandt en lille vogn på en travl gade, som jeg kunne lide. Men den var min, og det var vigtigt. Jeg arbejdede hårdt hver dag. Jeg lavede mad med kærlighed og betjente kunderne med et smil. Jeg lærte hele tiden mere. Det var ikke let, men jeg elskede det, og jeg var ikke længere manden, der brugte penge uden at tænke. Jeg var en mand, der kendte sin værdi. Hver krone føltes ægte, fordi jeg havde arbejdet for den. En aften så jeg ud over byen. Den samme by, hvor jeg før følte mig mægtig, senere fortabt og nu genfødt. Jeg var faldet, men jeg rejste mig igen. Ikke som den rige mand fra før, men som en stærkere mand, der kendte det, der tæller. Jeg havde mistet alt, men til sidst fandt jeg mig selv. Og det var mere værd end enhver formue. Tusind tak, fordi du tog dig tid til at læse min historie. Det betyder meget for mig, at du er her og deler rejsen med mig. Jeg håber, du kunne tage noget med fra historien om mig og min udvikling. Hver af os har drømme og udfordringer i livet. Det er vigtigt aldrig at give op, selv når tiderne er hårde. Hvad er dine mål? Hvad vil du gerne opnå i livet? Jeg vil meget gerne høre mere. Del dine tanker og drømmer i kommentarfeltet. Lad os tale om dem og støtte hinanden. Hvis du ønsker flere historier eller bestemte emner, der fascinerer dig, så sig til. Jeg vil sikre, at de historier, jeg deler, er værdifulde og sjove for dig. Måske kan du lide historier om venskab, eventyr eller personlig udvikling. Jeg glæder mig til at høre dine ønsker og skrive de historier, du gerne vil læse. Jeg planlægger også at tilbyde nogle nyttige læringsmaterialer. Kunne du være interesseret i en lærings-PDF? Den kan hjælpe dig med at forbedre dit dansk og læse spændende historier samtidig. Hvis det lyder godt, så giv mig besked. Sammen kan vi arbejde på at styrke dine sprogfærdigheder. Endnu en gang tak, fordi du så med. Jeg glæder mig til dine kommentarer og idéer. Lad os vokse sammen og opdage nye historier. Din feedback er vigtig, og jeg vil, at vi sammen skaber et stærkt fællesskab. Bliv motiveret og tro på dig selv, for du kan nå alt, hvad du drømmer om.